Hvad så allesammen, velkommen til Krause FIFA og velkommen til episode 11 af Rejsen. Inden vi går i gang, vil jeg lige hurtigt give et lille shout-out. Jeg har allerede gjort det en gang før, men jeg gør det lige hurtigt igen. Det er altså det her HK FIFA Cup, som jeg også lavede en helt dedikeret video til i forgårs, hvor vi egentlig kan se her, at det er jamen det er en FIFA-turnering, der bliver holdt i Odense. Det koster 100 kr. At være med, og du kan altså vinde nogle vildt fede præmier, blandt andet en VIP-tur til OB-kamp. Du kan vinde selve FIFA 18-spillet, du kan vinde nogle signerede fodboldtrøjer, koncertbilletter, du kan vinde gavekort til alle mulige fede steder. Gavekort til GameStop for eksempel, så virkelig, virkelig spændende præmier all around. Jeg kommer også selvfølgelig selv til at være til stede dernede på dagen. Der kommer også til at være OB-spillere, du kan møde. Du kan møde Odenses borgmester. Jeg ved ikke, hvor meget det siger folk selvfølgelig. Men jeg kommer til at være dernede. Jeg kommer til at være der hele dagen. Tage billeder med folk. Snakker gerne med folk. Og jeg spiller gerne FIFA-kamp mod jer også. Jeg får nemlig mange kommentarer fra folk, der spørger, om jeg kan tage en FIFA-kamp mod dem. Og det her er en oplagt mulighed for jer. Så hvis I er interesseret, så er der en link til det nede i beskrivelsen. Jeg har også en konkurrence gående lige nu. Det er, at hvis man køber en billet, og man så tager et billede af billetten og tweeter det til mig på min Twitter, som der også er link til nede i beskrivelsen, så udtrækker jeg en tilfældig vinder blandt alle dem, der har sendt et billede, og vinderen, altså den jeg trækker, får så en forholdsvis fed præmie. Men nok snak, lad os bare hoppe direkte i gang med videoen. Vi starter altså ud med en kamp mod Olympique Marseille her. Vi starter op foran den her 4-4-2 funktion, der bliver kørt. Vi har Dele Alli lige bag os, og lad os forhåbe, at der kommer noget rimelig godt ud af det her. Desuden kan vi også lige tage de her trades her hurtigt, som vi altså skal, eller de her, hvad fanden hedder det så, målsætninger, vi skal opfylde. Det er altså, at vi skal få den højeste markedsvurdering med min angrebsmarker, som er Dele Alli. Det kommer selvfølgelig bare ind på, vi skal jo bare lave en helvedes masse assist og mål hver. Score 6 mål efter assist fra Dele Alli, yes. Og vi skal altså redde Dinos job ved at vinde en pokal, det vil sige enten ligaen eller koppen. Mon ikke, vi kan klare den opgave. Ja tak. Please score her, Hunter. Ja tak. Og vi får allerede efter, hvad var det, 6-7 minutter spil, får vi altså assistet fra Dele Alli, og vi scorer altså på mål her. Det er så perfekt, det der. Åh, spiller den kort. Han ser mig rent faktisk. Okay, ikke dårligt forsøgt. Oh my god, de skal vel ikke op og udligne her. De går op og udligner. Oh my god. Oh my god. Det har været sådan en chancefattig kamp. Det er deres første gang, de er op i vores straffesparksfelt. Come on. Please, sidste chance. Vi vinder den rigtig godt sted. Han får ikke rigtig lagt den ind over. Vi finder måske nogen. Vi kommer ind i feltet faktisk. Får skud af sted, men den bliver taget af målmanden. Come on, det er sidste chance det her, hvis vi skal have en sejr med mod Marseille. Indlægget ligger rigtig skidt. Nice. Bliver flot af. Goddammit. Wow, jeg ved ikke, om jeg havde sat sværdskeren op med en fejl der, men det virkede som om, at vi spillede den på et andet niveau. Ja, ikke godt resultat. Okay, vi har altså en ny kamp, der står for døren her mod Amiens. Jeg går ud fra nu her, fordi jeg mangler cirka. Ja, nu kan jeg ikke lige hive stilling frem, men der mangler cirka 9 kampe, tror jeg det er. Og jeg tror egentlig bare, at herfra, så er det sådan, at der bare, nu bliver det bare kørt på med kampe. Jeg tror ikke, jeg kommer til at være så meget andet faktisk, så det er egentlig bare om at komme igennem dem. Her går jeg altså til den næste her, som sagt, mod Amiens. Hvis jeg ikke udtaler det rigtigt, så I'm sorry, men om ikke andet, lad os komme i gang. Godt spillet. Lad os prøve at skyde herudfra. Igen efter 4 minutter. Åh, jeg kommer til at dab, I'm sorry. Det ligger i fingrene. I hvert fald, vi kommer foran efter 4 minutter her igen. Det er som i sidste kamp. Og lad os håbe, det i hvert fald ikke bliver en gentagelse. Hvem finder vi der? Finder Cavani, som finder Dele Alli. Tæt på at blive 2-0. Sejt. Eller hvad? Var det ikke offside? Jeg ved ikke, om der var offside eller ej. Der er ikke offside. Okay, jeg skulle lige til, det var sådan, så var det et selvmål eller andet, det var sådan, han lavede en meget mærkelig julescene, Cavani. Hvis det faktisk er rigtig godt hittet også, ja, jeg ved ikke, om det går offside, det er bare sådan, han smed jublet på, det virkede bare som om, at han godt vidste, at det ville blive annulleret. Nå, ved du hvad, I'll take it. 2-0. Finder Dele, åh, hvor er det lækkert spillet, hvor er det der lækkert spillet, altså. Ender det med det der, det er jo ellers vildt spillet. Det er faktisk godt spillet, Neymar. Den havde jeg ikke lige regnet med, den der.
Den er ærlig. Får den i stedet for der. Godt skudt, men også godt taget. Godt spillet. Cavani finder os her. Kommer faktisk udenom der. Og bliver 3-0. Let's go. What a goal. Faktisk utrolig godt spillet ude på kanten. Jeg vil bare ønske Delle kom frem til lidt flere. Men det er bare sådan. Delle han står ikke rigtig. Vi står ikke rigtig på, sådan, på de rigtige steder sådan, sammen. Når det er vi kan spille den. Så det ender aldrig med at det er ham der får sidste fod på en arle på. Hvad hedder det. Et bold til os. Men man kan i hvert fald ikke blame Cavani for den arle. Det er rigtig godt spillet. Og det der det er også bare godt sparket ind. Godt spillet. Skal vi gerne prøve med højre? Okay. Godt så. Med højre benet der. What a shot. Igen, det er ærligt. Ingen gang i nærheden af at lave assist der, men stadig et rigtig godt mål faktisk, hvis vi lige kan få den i langsom gengivelse igen. Det er stadig godt spillet af Motta. Der lægger den til os. Vi sparker til den med højre foden, og den sidder lige, hvor den skal. Oh, hvor er det lækkert spillet. Hvor er det der så overlegen spillet. Hvor er det bare godt lavet. Bum, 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 siger det. God aflevering. Faktisk en rigtig god 1-2, de laver. Den der, altså den bold, den ligger bare perfekt for Draxler. Vi er fuldstændig gennem tæsker om igen her. Godt spillet. Oj, kom igen. Ah. Vi vinder den faktisk igen. Rigtig godt lavet. Neymar, kan han se os indover? Cavani får den i stedet for. Ja, ah, den får han ikke særlig meget af. Kan vi lige nå et sidste mål fra Hunter her måske? Godt set Cavani. Lad os bare lige prøve højre. Ja, okay. Ja, det er så også flot af. Dammit. Det får vi så ikke noget af. Wow. 5-0. Og ja, deres egen spiller bliver også boot ud. Vi scorer altså et hat-trick med Alexander. Vanvittig kamp vi spiller. Vi kommer altså rigtig godt igen efter den der virkelig irriterende udgave vi får mod Marseille. Så her beviser vi altså lige at vi er stadig med i det. Here I am with today's man of the match. Helt klart. Ja tak. Det handler om resultatet. Ja, helt klart. Yeah, obviously. They usually give man of the match to the best man in the match. That's me. Do you ever worry about being overconfident? No. I know how good I am, and I know what I'm capable of. The rest will sort itself out. Well, long may your good form continue. Thank you, Alex. Cheers. De her post-interviews, de er fandme sjove nogle gange. Yes, vi har altså en ny kamp mod Rennes. Jeg kan ikke finde ud af de her franske navne her. I'm sorry. Rennes tror jeg bare egentlig det er, fordi at selvfølgelig E og S er stumt. Jeg ved det ikke helt, hvis jeg har sigt forkert. I'm sorry. I kan nok se, at jeg har fået en ny trøje på. Det er simpelthen fordi, at jeg optog ikke færdig i går om aftenen. Derfor er det en ny dag i dag, hvor jeg optager. Og derfor har jeg selvfølgelig en anden trøje på. Det var lige inden jeg begyndte at stille mig spørgsmål i kommentaren. Det er sådan set bare derfor. Om ikke andet, lad os komme i gang med kampen. Det er en dårlig tackling. Det er en dårlig tackling. Og så er det, der. Hvem var det, der lavede den? Jeg kan ikke engang lige se det. Hvem det der er. Om ikke andet, så er det faktisk en utrolig. Det var Kimpembe simpelthen. Utrolig dårlig tackling der. Jeg ved ikke, hvad han tænker på der. Men det er i hvert fald ikke særlig smart. Lad os håbe, vores målmand kan redde den. Lad os se, hvad der sker. Og han prøver at chip den smartass, og det går galt. Ja tak, så stadig 0-0. Eller glem det. Ja, okay, de skulle sådan ned og score lige bagefter, så det kan faktisk være fuldstændig lige gønt, han tog den. Det er godt taget ned. Se os lige her. Få skud på! Godt forsøgt faktisk med højre skraten der. Vi har den endnu. Cavani skyder. Bliver ikke til nok der. Ellers faktisk godt spillet. Se os her. Godt spillet. Og vi ser den videre. Og lægger den af til os igen, Neymar. Vi skyder på mål. Og målmand tager den, når de får den lige klidet sidste sekund. Godt, det er lærlig. Se os her. Vi ser Dele Alli. Vi ser Cavani i stedet for.
Og endnu en gang er keeperen bare på plads. Gode kombinationer. Dele Alli, se os her. Vi kan få det sidst fra Dele Alli, og vi tager det. Let's go, man. Og vi kan se barnet op i højre, og den rykker helt op. Vi får altså lidt hjælp med den her, hvad kan man sige, makkerskabsvurdering, vi har med Dele Alli. Endelig kommer han altså i en position, hvor han kan lægge den af til os, og når han gør det, så sidder den lige fødderne på os. Når den sidder lige fødderne på os for en mål, så sidder den lige i nettet. Den får vi faktisk fat på. Cavani, kan vi finde ham? Vi finder ham, men målmanden endnu en gang tager den. Come on, man. Spiller den rigtig godt rundt her, finder Dele Alli. Og Dele Alli skyder selv, den er jeg ikke helt enig med. Come on. Bare kom ind i boksen, folkens. Kom ind i boksen. Finder en der. Ja, tak. What a goal, man. Hvor er det så godt sparket ind af Motta. Jeg siger til folk, at jeg skal komme ind i boksen. Motta tænker, okay, vi løber lige efter den hånd, så det gør vi da lige. Og han kommer og flugter den der ind i målet. Så lidt mærkelig måde, man ikke tager den der alle skud, men man kan ikke sige, at det ikke er et godt mål. Og så bliver der fløjtet af. Der er 2-1 vinder. Vi får det vendt. Det holdt hårdt. Det var rigtig, rigtig udfordrende. Men det var så også rimelig fortjent. Jeg synes, at vi faktisk udspillede dem her. Hvis jeg skal være helt ærlig. Here we are again. Inform. Let's go. Her kan vi altså se vores PSG informkort der. Ja, det er ikke særlig godt, men stadigvæk decent. Og vi scorer altså også og får et assist i den her kamp her. Rigtig, rigtig, rigtig god kamp for os. Hey, good workout. Feeling great, mate. Ain't a defense in the league can get near us. Feels a bit easy, don't it? Det er ikke helt rimeligt. Det bliver aldrig for nemt. Vi er nødt til at holde fokus. Lad os bare lade med på den. We're not really fair, is it? We should give teams a head start. Keep things interesting. That would just make it embarrassing. Oh, yeah, you're right. Can't go around humiliating people, can you? Yes, here we go again. Vi har en kamp mod Olympique Lyon. Faktisk kan godt gå hen og blive en lidt udfordrende kamp. Så specielt når vi kigger på det resultat, vi fik før, altså vi havde det virkelig svært mod Rennes, også selvom vi skabte mange chancer, det kan altså godt være lidt udfordrende at spille, så vi håber på det bedste. Godt spillet, Cavani. Vi prøver skuddet. Det var faktisk ikke dårligt forsøgt. Godt spillet, Cavani. Du løber bare igen. Ja, ved du hvad? Det er faktisk også rigtig godt spillet. Kom igen, Ali. Fair play, han forsøger. Det er faktisk, jeg tror, det er sådan hans første afslutning på holdet her. Lindsk, han kunne ikke godt have set også, men faktisk et udmærket forsøg. Godt spillet. Delle får den der. Skal være 1-0. Han rammer stolpen. Come on. Godt spillet. Ja, da sender Neymar helt i dybden, skal finde Cavani ind på midten, eller tage selv, eller spille også. Det var jeg ikke lige klar på. Har den stadigvæk? Kan vi få noget ud af det? Cavani får der. 1-0. Fuldt fortjent, vi kommer foran her. Endelig får vi scoret. Det holdt hårdt, og endnu en gang, ligesom mod Rennes. Altså, vi har så mange chancer, og skal have meget mere ud af det. Men fint nok, vi kommer foran 1-0. Godt vundet der. Godt set også. Jeg skulle have set Cavani noget før. Han får den faktisk. Okay, vi får den så. Jeg skulle lige sige, jeg troede, jeg spillede ham for sent, men jeg skulle have set ham lang tid før. Men stadigvæk, vi får lige spilleren. Han holder sig faktisk rigtig godt onside, Cavani der. Og også faktisk utrolig godt sparket ind. Det er nogle gode kombinationer. Jeg synes virkelig, holdet sådan spiller godt sammen. Og den der også selvfølgelig, den der afslutning. Hvordan er det overhovedet muligt? Den lå bag ham. Nå, anyways, 250. Hvor er det vildt. Finder Delle.
finder Neymar skal være 3-0. For tidligt afslutter. Jeg ved, om vi kan nå en sidste chance måske. Ikke hvis han dribler bagud i hvert fald. Vi kan nå det her. Se os. Ja, den ligger så bag os. Blifter der af. Vi vinder 2-0. Et rigtig svært sted at komme til Young og spille, men vi havde fuldstændig styr på dem. Vi kom ikke rigtig ind i kampen os selv. Vi får et godt assist, men... ja, vi var ikke helt så godt med. Det var faktisk resten af holdet, der gjorde det meste af det der. Vi kom ikke til nogen chancer rigtigt. Spillet fungerede ikke helt, men vi vinder. Det er det vigtigste. Well, jeg tænker desværre, at jeg er nødt til at stoppe episoden der. Problemet er egentlig lidt, at jeg var jo ved at optage den i går, og det var meningen, at skulle være færdig med at optage det, så jeg ligesom bare kunne redigere i dag, få den ud i god tid. Men jeg var så træt, og jeg havde det så dårligt, at jeg tænkte, at jeg blev nødt til at gå i seng. Og så må jeg prøve at se, hvad jeg kan gøre i dag. Jeg har lige optaget færdig. Klokken er nu 4:30 om eftermiddagen, som er sådan rigtig sent. Jeg skal nå at redigere, den skal nå at rendere, den skal nå at lægges op. Så den her video, I ser den nok nu her i aften klokken 8 eller sådan, og det beklager jeg. Det er alt for sent, det er slet ikke der, jeg vil have den op normalt. Men jeg havde ikke noget valg her. Jeg havde det så skidt i går, så det håber jeg selvfølgelig, at I forstår. Det ved jeg, I forstår selvfølgelig. Sådan er det bare. Men vi mangler altså 6 kampe nu her, før at League One-tabellen er færdig, før sæsonen er færdig. Vi har også lige et par ekstra cup-kampe, så vidt jeg ved. Så vi begynder altså at kigge mod vejens ende her. Jeg tror, at det bliver til max ud over den her episode selvfølgelig 2 eller 3 flere episoder. Så vi er altså ved at være, som sagt, ved vejs ende. Hvis I nød videoen, så glem selvfølgelig at gå ned og smide et like på den. Næste episode er naturligvis op i morgen. You know the drill, som man siger. I ved, det er sådan, det fungerer. Ligegyldigt hvad. Og selvom jeg er syg en eller anden dag, så skal den nok komme op alligevel. Husk at tjekke FIFA-turneringen ud, som jeg snakker om i starten. Der er link til den nede i beskrivelsen. Jeg håber i hvert fald, at jeg ser så mange som overhovedet af jer derude. Igen, tusind tak for at I ser med alle sammen. Smid et like på den, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.